metakognitiv terapi. Og dengang, der handler det om hjernero, og at det ikke er det, du ønsker dig. Hvorfor du ikke ønsker det, og hvorfor det ikke er muligt. Hvis vi forestiller os hjernero, så vil det jo være en tilstand, hvor der er fuldstændig stille i hovedet, fuldstændig ro, og det vil jo kræve, at man har fuldstændig kontrol over sine følelser, og at ens følelser aldrig ændrer sig. Man er hverken glad eller ked af det, bekymret. Ja, ikke noget som helst. Du kan måske fornemme allerede på den måde, som jeg snakker om det på, at det ikke er en tilstand, som er mulig at opnå, og vel heller ikke rigtig en tilstand, som er ønskelig, fordi det vil jo betyde, at vi på mange måder vil være helt flade følelsesmæssigt. Vi ved fra forskningen, hvem der så ellers har talt op, men der ved vi, at vi hver dag tænker cirka mellem 50 og 70.000 tanker om dagen, og at der til nogle af de her tanker er tilkoblet følelser. Vi har ikke kontrol over, hvilke tanker der dukker op, og vi har ikke kontrol over, om der bliver koblet følelser på. Så alene derfor, så er begrebet hjernero jo ikke en mulighed. Så et forsøg på at opnå ro i hjernen er dømt til at mislykkes. Jo mere at vi forsøger at kontrollere vores følelser og vores tanker, jo mere får vi af det, vi forsøger at undgå. Fordi det har vist sig, at jo mere fokus man har på sine tanker og sine følelser, jo mere uro bliver der i den. Så i stedet for at jagte ro eller indre ro, så er opgaven faktisk at acceptere den indre uro, som vi har hele tiden. Noget af det, som kan gøre det vanskeligt at acceptere, det er, at vi opfatter nogle følelser som gode, og andre følelser som dårlige. Det kan for eksempel være stress, angst, nervøsitet. Når de så alligevel kommer, så er det, at vi begynder at bakse og bokse med dem. Med de følelser, som vi ikke ønsker at have, for at få dem til at gå væk. Det, der bare sker, er, at jo mere vi bokser og bakser med det, jo mere fokus vi har på de tanker og følelser, som vi ikke vil have, jo mere vokser de, jo mere fylder de inde i vores hoved. Måske er det vigtigt at fastslå, at vi alle sammen, alle uden undtagelse, oplever indre uro. Alle. Men fordi vi ikke kan se de andres uro, så tror vi ikke, de har den. Det har de. Indre uro er en del af det at have et nervesystem. Vi har ikke og har ikke haft tradition for at sætte ord på vores uro, på vores frygt. Måske har kvinder til en vis grad gjort det, måske i højere grad end mænd. Men kontrol er en højt besunget egenskab i vores samfund. Og følelsen af uro er måske blevet tolket som et tegn på mangel
på kontrol. Men hele følelsesdelen af det at være menneske, har jo i høj grad været projiceret over på det at være kvinde. At være i sine følelsers vold, ikke at kunne styre sig, så det ikke projiceres på den fede måde, kan man sige. Men alle følelser er normale. Alle har alle følelser. Glæde, sorg, angst, nervøsitet, lykke, afsky. Og vi har dem alle sammen, alle mennesker. Men når vi ikke taler om dem, så bliver det jo ikke normaliseret. Og derved kan vi hver især komme til at tro, at der er noget galt med mig, og jeg har det sådan og sådan. Og vi kan komme til at jagte en indre ro, som ikke findes, så længe din hjerne og dit nervesystem fungerer. Det, der kendetegner følelser, det er, at de er selvregulerende. De bygger op, de piker, de flader ud, alle følelser forsvinder. Det eneste, der kan holde følelser ved lige, eller få dem til at vokse, det er fokus. Et vedvarende fokus på en bestemt følelse forhindrer, at hjernen kan selvregulere og vende tilbage til ligevægt. Man kan sige, det værste, man faktisk kan gøre, er det, mange af os gør i situationer, hvor vi oplever, kan man sige, intens indre uro. Vi afbryder situationen. Vi går væk. Vi går ud. Vi får aldrig succesoplevelsen af, at jeg klarede det. Jeg holdt ud. Jeg lykkedes. Og det er jo faktisk en skam, fordi nervesystemet også på en måde fungerer som en muskel. Jo flere gange man oplever at lykkes med noget, jo flere gange man lykkes med at holde en følelse ud, jo bedre bliver man til at være med sine følelser. Og være med de følelser, som man oplever som svære. Der findes et udtryk, som lyder, al udvikling larmer. I flere år, der havde jeg svært ved at forstå sådan helt, hvad det betød. Nu er jeg kommet frem til at tolke det på den måde, at al udvikling skaber indre uro. Eller det kan også være, når vi har brug for at udvikle på noget, så skaber det en uro inden i os. Så når vi skal noget nyt, så vi har en oplevelse af, at vi ikke ved, hvordan, en oplevelse af, at vi ikke kan, ikke vil, ikke har lyst til, så skaber det uro i vores følelser. Det er helt normalt. Hjernen kan faktisk bedst lide at gøre det, den plejer. Det, den ved, hvordan, og den forsøger at sige til dig, at du skal være opmærksom og forsigtig. Indre uro betyder ikke, at du skal lade være med at gøre det, som giver dig uro. Det betyder ikke, at det er farligt. Det betyder slet ikke, at de tanker, som skaber uro, er farlige. Tanker, det er bare tanker. De har ikke nødvendigvis noget med virkeligheden at gøre, og slet ikke med sandheden. Prøv lige at huske på, at du skal have 60.000 tanker igennem din hjerne hver dag. De kan ikke være vigtige eller relevant alle sammen. De aller flest, dem kan du roligt bare lade glide igennem.
men tilbage til hjernero. Mange mennesker går som sagt rundt med en forestilling om, at det ville være godt at have ro i hjernen. Det ville have været godt at have ro indeni. Ro på tanker og følelser. Vi ved bare nu, at det ikke er muligt, og det egentlig heller ikke er ønskeligt. Så det vi kan ændre på, det er, hvor meget tid bruger vi på tanker, bekymringer, tjekketid, store følelser osv. Vi snakkede tidligere om, at alle følelser er normale. Det er også normalt, at vi alle sammen har rigtig mange tanker. Det, der er forskel på, det er, hvor meget tid vi hver især bruger på de tanker, vi har. Det forskning viser, er, at jo mere tid vi bruger på at fokusere på vores tanker, jo flere følelser bliver det tilknyttet, og jo værre får vi det psykisk. Så noget forskning peger på, at angst, depression, for en stor del skyldes, at vi har udviklet tankevaner, som ikke er gavnlige for os. Vi skal derfor i gang med at udvikle nye tankevaner. Men hvad er, Men hvad er nye tankevaner? Jeg man kan sige, de gamle, det var jo gruble, bekymre, tjekke, uhensigtsmæssig mestring. Det betyder, at når man får de der tanker, man ikke vil have, så forsøger man alle mulige ting for at komme til at tænke på noget andet. Man kan spise, man kan lave mindfulness, man kan trække vejret, man kan på 1000 måder aflede sig selv, eller forsøge at aflede sig selv. Man ved også, at folk, som har de her, kan man sige, tankevaner, som ikke er så gode for os, de har et rigtig stort indre fokus. Det vil sige, at man har meget fokus på, hvordan har jeg det. Så det skal man også arbejde på at få ændret. Så i stedet for, kan man øve sig i at stoppe op. Spørge sig selv, de her negative tanker, jeg har, hjælper de mig? Den her bekymring, jeg er i gang med, hjælper den? Vi prøver at tage et eksempel, selvom det lyder underligt, så hun forestiller sig den her lagkage, at du vil have sådan en rigtig god skive af den, og så tager du en colaflaske og begynder at skære med. Og det kan jo stort set ikke lade sig gøre. Og det kan stort set ikke lade sig gøre, fordi du har valgt en forkert strategi. Fordi colaflasker er ikke beregnet til at skære lagkage, og er faktisk rigtig dårlige til at skære lagkage. Og det er lidt det samme med de tankevaner, du har udviklet. Det vi snakkede om der lige for et øjeblik siden, de gamle tankevaner med at gruble, bekymre, tjekke, uhensigtsmæssig mestring og indre fokus. Altså bruge det i timevis. Det er også en forkert strategi. Fordi det løser ikke det, du gerne vil have løst. Der er ikke noget, der bliver løst ved at tænke over det 24/7. Man kan sige, at den nemmeste vej væk fra det,
fra dine bekymringer, fra dine grublerier, fra dit tjekkeadfærd, det er ikke at bruge tid på det. Ikke at bruge tid på de tanker. Ikke at de ikke må være der. Fordi de er der, og det kan du ikke gøre noget ved, men du behøver ikke at bruge tid på dem. Nogle af de strategier, som vi har snakket om flere gange, og som vi øver os i at indføre, det er jo tænketid. Det er at flytte fokus. Flytte fokus væk fra indre fokus til noget uden for dig selv. Det er at blive opmærksom på dine følelser og stoppe op og spørge, om det her hjælper mig. Og så den her øvelse, der hedder tænker. Man kan sige, man bruger den sådan, at man stopper op, trækker vejret dybt ind og begynder at tælle. Man tæller sit åndedræt op til 7 og tilbage igen. Når man mærker, at nu blev min tællen væk, fordi jeg kom til at tænke på noget, så siger man tænker, og begynder man at tælle igen til 7 og tilbage igen. Og hver gang man bliver afledt af sine tanker, så siger man tænker. Og det er egentlig bare en øvelse for at lære sig selv, man kan godt flytte. Man kan stoppe sin tankestrøm. Man kan aflede sig selv. Omkring tænketiden, som jo er en bestemt tid, man fastsætter. En bestemt tid på dagen, hvor man giver sig selv maks en halv time til at have tænketid. Og det kan være en god idé at egentlig sætte sin telefon, så den giver besked om, at nu er tænketiden der. Fordi det kan jo være, helt rigtigt, at der er nogle ting i sit liv, man har brug for at tænke over. Nogle helt faktuelle ting, nogle helt vigtige ting. Og det gør man i sin tænketid. Der tænker man over, er det her noget, jeg kan gøre noget ved? Er det et vilkår i mit liv, eller er det noget, hvor jeg vil sætte noget i gang? Hvad skal mit næste skridt være? Hvis det ikke er noget, man kan gøre noget ved, så er det et vilkår i sit liv. Og så kan det ikke betale sig, at man bruger meget tid på at tænke på det. Man kan have en sorg, man kan have forskellige følelser knyttet til det, men det betyder ikke, at det er noget, man skal bruge rigtig lang tid på. Jeg håber, at det her gør nogle ting tydeligere. I hvert fald, have en god dag.